Watch yourself. Don't you. Let's go down the shop. Some will. Kom mig, jeg skal vise dig noget. Okay. Jeg kender en fyr, som bliver skaffet sådan noget rigtig fedt alkohol. Okay. Han er deroppe. Du skal bare bede om en dobbelt græstøjde, så videre en besked. Er du sikker på, at det her det er helt lovligt? Gør det nu bare. Jeg skal have en dobbelt græstøjde. Så ja, du er 300 kroner. Hvad? 300 kroner? Det er sgu da mega dyrt. Ingen penge, ingen varer. Fint. Du skal have varerne først. Ja. Det er den her lille hus. Ah, det her det er godt, mand. Ja, det er det. Ja. Ah, ja, ja, ja. Hvordan er mit navn? Det er Bjørn Bjarne, og det er Bjørn Bjørn. Vi kommer fra civilpoliti, og ifølge paragraf 1429 er det ulovligt at sælge stoffer. Og sjovt nok er klokken også 1429, og du er anholdt. Og det er det samme hver gang. Stop! Klokken er 14:30, og du er stadig anholdt.